Sikke en dejlig dag det er i dag. Nej, det er en dejlig dag i dag. Wood. Bom. Bip, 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 bip. Boing, boing, Boing. Ui. boing, boing. Og sådan. Det er jo juledag. Nej. Hej. Så kører vi. Luk røven, fedt og fismis. Okay, Ja, hej, hej. Hong Kong. Mip, mip. Og hvad lover du lorteplads? Jeg er bare en trækker. Jeg nakker jer med mine Det racer. lover. Hehe. Splask. Jeg skal lave noget mad. Jeg skal have noget flydende urin. Urin. Det skal koges. Splask. Nu skal jeg dræbe. Ha! Dø. Motherfucker. Hjælp op! Nej, noget. Giv mig skæg. Blip. Nej, Hey, jeg har en idé. Kom her, lille Lotte. Lotte. kom flotte Lotte. Tina, kom her, Tina. Hej, nu er jeg kopatter, hiver, trækker, slipper assistent. Tag den på patterne, Miki. Tag den på patterne. Det gør jeg. Mælk. Hej, jeg kopatter, slipper. Ja, her er din dumme koge. Sis, fang mig, hvis du kan. Ring, ring. Ring, ring. La, la, la. Ja. Lige der. Lige, ja. Nej, nu bliver jeg træt igen. Kender I det, folkens, når man bare er træt? Lidt liderligt og bare tager lidt på sig selv. Det bliver man glad af i sengen. Nu skal Anders den luske-puske have i røven. Hvad fanden? Boing. Oh yeah! Nu skal jeg fandme være nøgen. Hvorfor kan jeg aldrig få lov at være nøgen? Psykopat! Splask. Jeg vasker mine tisse troldehænder. Jeg er liderlig, min numse klør. Jeg er super funkylicious. Nej, den står ikke, men Den den er er stor. Den er stor, nej. Jeg Hop, hop, hop. en lureduer. Nej, gud er mit vindue. Lureduer. En fucking narfisse. Så er der fisse. Jeg gider ikke fise nu. Nej. Så er der kopattesalve. En mule. Porno. Mad. Selvfølgelig baba. Så spiser de kraftedeme, gutter. Haps. Den er en god kartoffel, den der. Jeg ved. Hey, lad nu op for satan mit hoved. Kartoffel, hvor blev du af? God kartoffel. Luftkartoffel. Var der nogen af jer to røvhuller, der nakkede min kartoffel? Melon! Jeg har ikke set melon, siden jeg kiggede mit pornoblad. Nej, nu skal jeg melon barberes. Det gjorde de også i pornobladet. Der var en dag, hun fik barberet sine meloner. Melonbarbering, altså. Hey, hvad sker der der? Det smager som en stor kolbe. Mis. Hvad satan sker der? Hey! Worm. Hey! Worm. Må jeg ikke godt røre lidt ved jeres kolber, drenge? Rør bare løs. Badum. Nej, jeg tror lige, jeg er kommet. Også mig? Hvad laver du, Fedtmul? Jeg onanerer, mens jeg spiser popcorn. Hvad fanden sker der? Hey, hvad? Fuck! Nej, Fedtmul! Det er en stor tisse med noget. Jeg kan ikke. Ja, så kører vi Speedway. Kan du høre? Mamma, så vil have mig. Miki, jeg elsker dig. Det er bare turbulens.
Ja, drenge. Bare glæd jer til vi stopper. Jeg skal godt nok få fat i jeres små barnerumper. Nej, du skal ej. Okay. Anders, det var godt. Tissemand. Det var Hey godt. drenge, jeg vil røre lidt ved jeres slem. Er I klar? Ja, du gør